går, der var det dag 20. Og så kan I jo nok regne ud, hvilken dag det er i dag. Men det jeg prøver på at sige, det er, at næste mål, det er altså 30. Lad os gøre det. Vi har sådan en chilleren hængekøj herude i haven, så man lige kan sidde og slappe lidt af i. Den er meget lækker. Jeg har lige nogle pakker, jeg skal ned med, så det vil jeg køre ned med nu. Jeg blev sgu lige lidt småsulten, så derfor har jeg lavet den mest geniale ret i verden. Toast! Jeg har lige sat og arbejdet med nogle ting angående kiwiware.dk. Og der er lige nogle ting, som jeg skal kigge sådan lidt nærmere på, sådan nogle ting. Men det er mandag i dag, hvilket betyder, at det er tid til spørgsmål og svar. Så jeg smutter lige herind og får svaret på nogle spørgsmål. Det der skal lige stop. Super. Der er kommet så mange spørgsmål. Eller der er faktisk... Der er kommet mange spørgsmål, men det er sådan meget... hvor gammel er du? Hvad er din yndlings sodavand? Alle sådan nogle ting, som man ikke rigtig kan svare så meget på. Det må meget gerne være lidt mere indholdsrige spørgsmål. Som jeg kan svare sådan lidt længere på, i stedet for at... Jeg skal svare på, hvad min alder er hele tiden. Men der er mange, der spørger. Rigtig mange, der spørger, hvorfor jeg ikke hele tiden kigger hen i det her hjørne. Og det er fordi, at der er sådan en lille flapskærm her. Jeg kan lige høre den, hvis jeg bevæger den lidt. Det er sådan en lille foldudskærm, som jeg kan se mig selv, når jeg filmer. Så det er derfor, jeg kigger her, i stedet for ind derind. Sådan at jeg kan se, om jeg er i fokus sådan hele tiden. Der er en, der spørger, om jeg kan udarbejde lidt flere logoer til Kiwi. Kiwiware.dk, min webshop. Og ja, det er jeg faktisk i gang med. Rettere sagt, der er en, der hedder Jakob, der er i gang med det, som jeg tidligere har nævnt i videoerne. Han er ved at lave nogle logoer til mig, som jeg regner med snart kommer på webshoppen. Det er lidt en længere proces, fordi at jeg vil helt vildt gerne finde sådan det logo, som jeg bedst kan lide, og som jeg synes mest om. Og så... Det er jeg i gang med. Jakob er i gang med det. Det er ligesom mig, der sådan tager det endelige valg til, hvorfor net der skal være det rigtige logo. Så jeg glæder mig til at kunne fremvise jer nogle flere logoer snart. Og så skal det bare trykkes på noget tøj, og så skal det på webshoppen, og så skal det bare ud i verden. Meget gerne stille nogle flere spørgsmål, så jeg kan være klar til at besvare nogle flere. Fordi der er rigtig mange af jer, der skriver det her med, at jeg må rigtig gerne besvare spørgsmål i hver video. Og det vil jeg egentlig også gerne. Jeg vil rigtig gerne kunne... Besvar de spørgsmål, I har til mig, men det kræver så også, at der er nogle spørgsmål, kan man sige. Så det var lige det for mandagens spørgsmål og svar. Jeg håber snart, at jeg kan svare på nogle flere spørgsmål. Det er blevet aften, og Henrik og Jakob er kommet forbi. Goddag. Hvad er det? Har vi ikke? Ja, det tror jeg. Det var da hyggeligt, at I lige kom forbi. Ja. Jeg har ikke lavet en fløjtende fuck her de sidste par dage. Så det er næsten helt nyt for mig at se mennesker. Ej, det lyder også freaky. Moin. Moin. Ej, hvad laver du? Okay. For helvede, Jacob. Vi snakkes. Ja, vi ses okay. På et eller andet tidspunkt. Moin. Snart. Moin. Så gutterne er så hjem, og jeg skal til op igen i min hybel. Og så vil jeg afslutte vloggen for i dag. Jeg håber, I har nyttet sig med denne melankoliske, stille og rolige dag fra min side af. Det rimede. Og så ses vi igen i morgen. Kan I hygge jer indtil da? Hej hej. Jeg fik lige et eller andet i mit lomme. Hej hej.